Hej Inger, her er mine forslag på noget, der er omvendt proportionelt og noget, der er ligefrem proportionelt. Jeg starter med den omvendte. Mig og min bror køber en pakke Øko chokoladekiks til 28 kroner. Og formlen for omvendt proportionalitet er y lige med k divideret med x. Og y er prisen per person, og x er antal personer, og k er prisen for en pakke kiks. Og vi ved, at y er den afhængige, og x er den uafhængige, og k er den konstante. Prisen ændrer sig ikke, og prisen den er afhængig af, hvor mange personer der er om at betale den. Y er lige med 28 divideret med x, og herover er der en graf, som har lavet en hyperbel over det. Så y er lige med 28 divideret med 2, og det giver 14. Mig og min bror, vi skal altså hver især betale 14 kroner for at købe og spejse om den her pakke Øko chokoladekiks. Så er der det ligefrem proportionelt. Jeg er ude og plukke selv blomster, og formlen for ligefrem proportionalitet er y lige med a gange x. Og a er prisen per blomst, og x er antal blomster jeg køber, og y er den samlede pris. Prisen per blomst ændrer sig ikke, så det er altså den konstante, og x antal blomster jeg køber, det er den uafhængige, og den samlede pris er den afhængige. Den samlede pris er altså afhængig af, hvor mange blomster jeg køber. Y lige med a gange x. En blomst koster 5 kroner, og jeg køber 20 blomster. Så det vil sige, y lige med 5 gange x viser den her graf, hvor man kan se, at køber man 20 blomster, koster det 100 kroner. Og hernede står facit. Y lige med 5 gange 20 er 100. Det koster altså 100 kroner at købe 20 blomster.